Det er jeg ligeglad med. Det er ikke godt nok. Men jeg har tænkt på at have et eller andet over det. Det er den gamle over. Ja. Og så, ligesom du har med sådan en ekstern skærm. Ja, jeg har lidt planer om at have sådan noget logo på det. Jeg håber, vi bliver enige om grundvejlen. Det kan der jo nok for mere. Det tror jeg. Og så når vinden den kommer derfra. Men det er tungt for dernede fra. Det er så han der bare omkring. Ja, så trækker det op på marken. Det er da den anden plads. Der er ikke en hjørnfolk. Der er ikke en hele røgn på den side herovre. Det er på skolen, og så må du melde derovre. Nej, det har allerede rykket. Skorstensholdet op, eller den pause, der var der. Oliepistol. Nå. Og det skulle være flyv. Nogle gange på det. Det er fast. Det var ikke smart. Hvad så? Nu er den ved ned over min sand. Nej. Skal vi skubbe på den anden side? Kan du få Skodaen heroppe? Ja. Jeg vil tage en lille til at lave snit eller den store. Nej, den er fuldstændig kildt fast, så vælter 3 grøn. Den står og giver sig herom. Okay. Så den er ved at komme. Så sejler på... Hvis vi får døden til den her, så kan vi faktisk faktisk nå lige til. Det var meget. Nej, det er heller ikke mig, der skal det. Nej. Hey. Det er jo godt arbejde. Det var enten dem eller lagt på. Nej. Underholdning er totalt. Det bliver dejligt at få det væk i hvert fald. Hold op, hvor det smider mange blade om det. Ja. Efteråret. Ja. Nej, det er helt vildt. Det er heller ikke helt nyt med. Nej. Det giver faktisk rimelig meget. Vil du med til Inja? Det var ikke din, vel? Ja, den giver sig lige så stille, men det er sagt med langt. Ja.
Nå, jeg står måske lige foran det der kamera. Det er måske ikke så smart. Der er der måske nogen, der er glade for det, ikke? Vil jeg lige filme i alle deres stunts. Nå ja, det er også meget sjovt bagefter. Så længe det går godt. Står den tændt, den der? Ja. Nå. Jeg har lige fået 2 minutter af mit hoved. Hallo, der er en mubejen her. Ej, den har givet så meget. Ja. Så kommer hun til. Kan du så stoppe nu? Den er fri. Den er fri. Det er bare, du ser dig galt på den. Ja. Så kan det blive her, siger du. Sad sagen fast. Den var der nok af. Nå, vi fik den ud nu. Nu er jeg lige kommet til at tage skulle jeg bare tage koben og vin. Den ligger ikke lige her. Nå, jeg har lige at finde den. Nok kan den til at gynge i stedet for. Nå, den server ind og så kapsel skive der. Jeg lige ind og stikke lidt med. Ja, vi fik jo den lange ud. Så lige skal du bruge den. Ellers prøv at tage den store, så begynder at gå ind på bagsiden af. Det tror du vel. Det er bare kun der, hvor han kan lukke. Stop. Det er ham toppen, der kommer på varet. Også noget en kæde. Ja, fordi den overvejer lige nu. Det vil. Der skal lige komme ordentligt vindstil, sådan der. Nej, det bliver godt at skære op.